Hej, og i dag vil mig og Asger fortælle om den her opgave, hvor vi skal snakke om debatindlægget. Uddannelse og ubehag hænger sammen, og det skal de unge lære at leve med. Og her kommer ham her, Claus Holm. Han kommer med et bud på, hvordan der kommer sådan trivsel i uddannelsessystemet. Som er leder af DPU. Hvordan man får mest mulig trivsel, og hvordan det kan hænge sammen. Og den første problemstilling, der er at snakke om, jeg håber ikke, den hakker. Nej, det tror jeg ikke engang. Det er, hvilke psykologiske faktorer bidrager til stress iblandt unge i uddannelsessystemet med teksteksempler. Og her er en af de ting, der kan være grunden til, at man kan føle sig stresset eller presset i det her uddannelsessystem. Det kan jo blandt andet være præstationspres, som Claus Holm han nævner. Så er perfekthedsidealer, som skolepres, onlinepres, arbejdsmarkedspres og forventningspres fra sig selv. Det kan skabe et overvældende præstationspres blandt studerende. Og her kan man jo se på nogle årsager. Det kan for eksempel være ydre faktorer, krav, perceptuelle krav, kognitive krav, emotionelle krav og kvantitative krav, der bliver sat på en for gennem de her perfekthedsidealer, skolepres og sådan noget. Ja. Yes, og en anden form for, der kan påvirke en stressniveau, det er en selvforventning og en selvkritik. Og i teksten der siger han, at studerende kan føle sig frustreret og flove over ikke at kunne følge med på den uddannelse, den uddannelse, de er på, hvilket ofte skyldes deres egen høje forventninger til dem selv, og den kritik, de giver dem selv. Noget, der også kan hænge sammen med selvkritik og den forventning, man har til en selv, kan man se i teksten sådan med det her citat. Men vi samfundet, pædagoger, psykologer og eksperter fejler i vores reaktion, når de studerende siger, jeg føler, at jeg ikke trives, lyder standardsvaret, at så er der ikke noget galt, vi må hellere hjælpe dem ved at løfte det urimelige pres af dine skuldre, men måske er der også en anden og bedre vej. Årsagen er sådan, at man løfter presset hos de unge, som man som ung ikke erfarer sig med akut stress og dens positive påvirkning, eller virkning hedder det. Også en anden årsag er at bruge top-down-processerne frem for bottom-up-processerne. Troen er sådan, man skal tro på, at noget er, som det plejer at være, at det ikke er farligt. Så at der ikke er rigtig noget, man skal ikke rigtig sådan tænke, at hvor går det dårligt for en og sådan. Ja, og som det også bliver nævnt i teksten, så er det også det her med den her perfekthedskultur, hvor man forventer, at man hele tiden skal præstere og gøre det godt. Det er også med til at være en af de her indre stressfaktorer, som kan være det her med, at man er for pessimistisk og slår for hårdt ned på sig selv. Altså hvis man prøver på at være perfekt, så kan et lille nederlag prøve sådan føles meget stort i forhold til, hvad det egentlig er. Og så derfor kan man sådan have for mistrivsel, hvis man ikke prøver på at være mere optimistisk omkring sine ting. Og der bliver man nødt til at prøve at bruge sin motivation. Altså at være sådan lidt mere, ligesom også sportsfolk som mig og AC, det er at bruge et nederlag til at blive bedre, komme med noget godt og lære af det, og så man kan udvikle sig derfra som person eller spiller, eller i det her tilfælde så er jeg elev og i skolen. Yes, og så den anden problemstilling er, hvilke psykologiske faktorer fremmer præstation og læring samt skaber trivsel. For eksempel motivation kan fremme læring og ens egen præstation i skolen for eksempel, og uden for skolen. Eksempel en høj grad af indre motivation, hvor studerende er drevet af interesse og engagement i stoffet, kan føre til bedre læring og øget præstation. For eksempel hvis man er i skolen, og man har afleveret en opgave, sådan, kan læreren fokusere hurtigt måske på det, man ikke har klaret så godt, men også meget på det, man har klaret, altså sådan, det, man har gjort godt.
at give eleven motivation til, du kan godt, og sådan, du skal bare lige lære det her, det her, så er den lige skabet. Hvis eleven så føler sig stresset af, at man ikke har klaret det så godt der, så er det jo bare akut stress, man kommer ind under der. Men det er egentlig sundt nok at være akut stresset, fordi det sker der egentlig ikke noget ved. Det lærer man egentlig bare af. Yes. Ja, og noget, der kan være med til at gøre, at man kan have meget svært ved at komme ud af den her akutte stress, så det kan ende med at blive kronisk stress, det er, hvis man har totalt urealistiske forventninger om for eksempel, at man skal have 12 i alle fag, og man skal kunne klare at lave alle lektier til alle fag, og samtlige afleveringer. Så kan det godt gå hen og være et problem, og det er jo ligesom ikke en faktor, der fremmer præstationen. Så det er en ting, man ikke skal gøre. Det er at have for høje forventninger og være i ubalance med ens forventninger og ens arbejde. Som Asger sagde, så var en anden måde med det her med motivation, det er vigtigt. Og en anden måde at øge det på, det er ved at have et positivt selvbillede. Det kan nemlig hjælpe med at sådan, hvis man har lidt selvtillid, så er det nemmere at komme igennem de svære opgaver og sådan. De stunder, hvor man føler sig stresset. Ja, når man godt kan føle sig sådan lidt akut stresset, så hvis man tror på, at man godt kan klare det, så kan man ligesom godt komme igennem de her ting, og det skal være uden, at man kommer til at overgøre det, sådan så man igen kommer tilbage i de her urealistiske forventninger. Fordi med realistiske forventninger, der kommer man altså bare længst. I forhold til det her emne med stress og alt det her, det er en måde, man også kan regulere sine stressfaktorer på, det er at have nogle gode coping-mekanismer, som er metoder, man kan bruge til at håndtere og takle den stress og udfordringer, man har her i livet. Det kan for eksempel være accept og tilpasning. For eksempel accept, det der ikke kan ændres, og fokusere på at tilpasse sig de nye omstændigheder, man så er kommet i. Og man kan også have et godt socialt støttenetværk med ens venner, og snakke med ens venner om det, man går og stresser over, eller jeg er stresset over mine afleveringer, har du nogle gode idéer til, hvad jeg kan gøre, alt muligt. Eller lægge det til siden og få noget motion og noget fysisk aktivitet. Det kan også være med til at det er en god coping-metode til at regulere en stress, nemlig at integrere regelmæssig motion i dagligdagen. Yes.